I dette afsnit af Det Perfekte Match møder vi to mennesker, der aldrig har været gift før, men som nu skal tage den største beslutning i deres liv. Vil de sige ja til hinanden foran familie og venner? Jeppe og Laura, to skæbner, der skal se, om kærligheden kan blomstre. Det er så til fæner. Vi skal have Morgan og cola. Mød Jeppe, den kommende brudgom. En mand med en utrolig overkrop. En mand, der kan sove hvor som helst. En mand med stil. En dygtig sportsmand. Og en mand, der owner alle hårtrends. Vi har adspurgt en astrologiekspert, om denne brudgom kunne være et godt match for Laura Snestrup Bjørholm. Nå, hvem har vi i dag? Laura Snestrup Bjørholm, okay. 27. februar. Så er hun fisk. Det er spændende. Det konsulterer vi lige stjernerne omkring. One eternity later. Nå, efter en dyb konsultation med stjernerne, der er vi jo ingen tvivl om, at fisken søger en rolig partner. En, der ejer sind i sit sind. En, der nyder både en lørdag og en søndag på sofaen med en kop kaffe. Godmorgen Danmark. Ikke det helt store, bare helt dyb afslapning. Foruden det at kunne have en rolig morgen på sofaen, der er det jo enormt vigtigt for fisken med dens loyale ryggrad, at de finder en partner, som deler de samme værdier. Det vil sige, det er vigtigt, de dybe spørgsmål, de vigtige spørgsmål i livet, der er samme svar hver gang. Der er loyalitet helt ind til benet. Fisken sætter en ære i at dele et spirituelt fællesskab med omverdenen. Fisken sætter en ære i at dele sine hverdagsoplevelser, dele sine tanker med højere magter, som du og jeg måske ikke nødvendigvis kan se. Det giver derfor mening for fisken at finde sig en partner, som deler religiøse overbevisninger af den ene eller den anden art, for at fisken derfor har nogen at dele det her spirituelle fællesskab med. Jeg vil bare gerne byde jer alle hjertelig velkommen til julegudstjeneste 2020 her i hjemmesavnet på Rørsangervej nummer 3. Og med alt dette in mente, skal vi så ikke se, om stjernerne kan finde det helt perfekte match til dagens fisk? 2 seconds later. Sikke et sammentræf. Aldrig har vi oplevet i astrologiens verden et match sat bedre. De deler allerede efternavn. Jeppe Snestrup Bjørholm, 23. august. Hvem havde nogensinde set et bedre match mellem en jomfru og en fisk? Inden to mennesker siger ja til hinanden, er der et vigtigt spørgsmål tilbage. Kender de egentlig hinanden? Vi har stillet Jeppe og Laura de samme spørgsmål hver for sig. Nu skal vi finde ud af, om de er på bølgelængde eller bare på hver sin planet. Velkommen til To sjæle, et svar. Jeppe, hvem bestemmer mest i forholdet? Jeg vil sige, at vi bestemmer lige meget, men på nogle forskellige ting. Ja. Laura bestemmer rigtig meget i hverdagen, men når det er sådan en større ting i vores liv, så er det ligesom far, der bestemmer. Det gør Jeppe. Hvem vinder flest diskussioner, og hvordan? Altså, jeg har ret, men Jeppe vinder, fordi han siger, at han har ret, selvom han ikke har ret. Jeg vil nok sige, at jeg tror, at jeg vinder mest, men jeg ved at inderst inde, at det er Laura, der vinder dem alle. Hvilke 3 ting fra lejligheden vil du redde, hvis den gik i brand? Jeg vil redde Jeppe, men han er ikke en ting. Jeg vil selvfølgelig have Laura med. Så vil jeg måske redde vores venerstol fra Jeppes morfar. Og så tror jeg også morfars venerstole. Så vil jeg redde mange af vores billeder. Vi har ikke rigtig nogen fotoalbum, så sådan noget liggende, så det vil jeg ikke tage, men... Hvad tror du, Laura elsker allermest ved dig? Min stædighed, 100%. Det mest irriterende er,
Og det kan jeg også godt elske, at han er stedig. Meget stedig. Ja. Hvad tror du, Jeppe elsker allermest ved dig? Jeg tror, det er, at jeg er empatisk. Eller sådan, ja, godt menneske. Hendes omsorg. Laura er et meget omsorgsfuldt menneske, og det har jeg nogle gange sådan... Det kunne jeg godt lære lidt af, så det er noget af det, jeg værdsætter allermest ved Laura, at hun har mega meget omsorg over for andre mennesker, og det håber jeg da, at det er noget, vi får med videre i vores liv. Hvad håber du, Jeppe bringer ind i ægteskabet? Jeg håber, at han selvstændigt støvsuger. Bare en gang imellem. Og i forhold til sådan lidt mere huslige ting, så gør jeg jo ikke rigtig noget i forvejen, så måske jeg skulle begynde at vaske noget mere tøj. Hvad håber du, at Laura bringer med ind sådan af to-do-things eller huslige pligter? Altså det hele. Altså jeg synes, det ville være rigtig, rigtig rart, hvis hun bare fortsatte med at gøre alt. Hvad bringer du så ind i ægteskabet? Rengøring, tøjvask, madlavning, støvsugning, også kærlighed. Ja. Jeppe, hvordan ser du fremtiden i forhold til, hvor skal I for eksempel bo henne? Jamen, lige nu, der ligger den mellem 3 steder i mit hoved, og jeg tror ikke, den ligger de samme steder i Lauras hoved, men den ligger mellem enten, at vi bliver boende i Odense, eller så flytter vi til Middelfart, eller så flytter vi til Sønderborg. Hvor vil du gerne bo henne? I Middelfart. Nybyg, 70'er-villa, eller hvad er vi ude i? Murmestervilla, højst sandsynligt. Det kunne også godt være Nybyg, men jeg tror, vi har noget for Murmestervilla. Jeg tror faktisk, jeg er blevet til en nybyg. Ja. Kæledyr. Hvad tænker vi om det? Nej, det er ikke noget for os. Vi skal have rigtig mange hunde. Ja. Har du nogen præferencer i forhold til køretøj? Ja, altså jeg ville jo nok helst have en Tesla, hvis jeg skulle vælge. Jeg skal ikke have en Tesla. Det er bare det. Til sidst mangler vi kun det afgørende svar. Laura, vil du tage Jeppe som din ægte mand? Ja!